Så er vi fucking klar til funky job! Olli og Hugo på tur, på udfordringstur. Nej, han er helt gal. Det bliver sindssygt det her. Vi skal også have et langt ben foran os, vi skal være der klokken 13, den er 5 minutter i. Ja, vi har ret til. Vi er fucking klar. Ba, ba. Boing. Har du lavet den her video? Hvad skal vi i dag, Olli? Vi skal fucking op og bungee jumpe! Shit. Jeg hørte bare den der skrig lige pludselig. Hugo, man tager den i bare mave. Bare kasse. Bare kasse. Bum. Man gør også sådan der, eller hvad? Det er også en del af planen. Har du næver på? Skal vi se håndtesten? Skal vi se håndtesten. Var det sindssygt? Ja, det er lige nede. Det var sejt. Lige når man hoppede, ikke? Det var sygt i maven i 2 sekunder, og så var det bare fucking snøde og bare. Sindssygt. Er vi klar, Ali? Shit. Så er det nu. Det var sindssygt, det der. Jeg forstår, at jeg fik en grise kvinde en video, hvor den er der samme. Har vi godt? Ja, det er fucking sindssygt. Det var hjertet, det der. Fuck. Det her over ham er videoen her, ikke? Hugo, er du okay? Er du okay, Hugo? Hugo, er du okay? Hugo, er du okay? Status. Filmer du nu? Ja. Status, det er, at vi lige har bungee-jumpet, og det var fucking grineren. Så nu skal vi lige over til, der var sådan også noget street food lige her ved siden af. Så tænkte vi, at vi går over for noget mad, og så kan vi bade lidt. Så det kunne være fucking lugt, så tænkte jeg i hvert fald også. Ja, yeah, det er fucking hyggeligt. Det var fandme en oplevelse. Ja. Det var fucking grineren, og nu skal vi lige over hernede. Det var sindssygt.
tak. Hvad siger vi til det? Vi er i gang med at lave en Insta-story her. Okay, halv vandet. Ja, yeah, ja. Yeah. Lige tur i vandet, det bliver fucking dejligt. Det er for kølet lidt ned efter sådan en tur. Og fyldt mave, ikke? Fuck, der er flot. Nå, hvad siger vi til dig, Ali? Hvad skal vi nu? Væk, væk. Væk? Væk, væk. Hvad skal det sige? Arbejde, arbejde. Nå, væk, væk. Væk, væk. Quæk. Skal Ali, vi skulle bare arbejde. Jeg skal over til nogle venner, så vi smutter. Yes. Der er fandme en grineren tur. Jeg skal ind på bakken. Hvis vi tager over på bakken, så kan I møde Ali. Han står ved forlystelserne. Det er en god tur. Jeg spørger bare om nummer, tøser. Det er ikke noget problem. Tak for dagen. Det har været mega hyggeligt og en fuldstændig sindssyg dag i dag. Både med bungee jumps, hvad er det, bungee jumps i bitch? Ja, bungee jumps i hoved. 100% anbefalt, og også marginal reptil. Og Olli er til på arbejde nu, så spiller vores veje. Men husk at subscribe og like videoen. Og vi overvejer lidt at lave sådan en video, hvor vi går ud af vores comfort zone. Noget mere, så vi skulle tænke at se nogle andre vilde ting, som vi tænker, som vi skulle lave. Kommentere det. Kommentere det, kom med nogle gode idéer. Det har været mega hyggeligt at være sammen med alle sammen i dag i hvert fald.